Godt. Vi er så havnet i Wales. Og vi er havnet i Pontypridd, tror jeg det hedder. Og det er sådan en en fin by tæt på Newport. Det var ikke en af de største, det var mig, der var lidt forkert på den, men en okay stor by. Og vi havnet i Pontypridd United FC. Og det ligger sådan her ude i Nowhere's Land. Vi har også, jeg tror det er stadion der herinde. Jeg er ikke helt sikker, men det er sådan det største stadion jeg kan finde. Sardis Road. Det er lidt som om det er registreret flere steder, fordi herude der er en træningsbane. Men det kan også godt være den her. Men jeg er ikke helt sikker. Det skal være ærlig om. Men i hvert fald, det er her vi havner i det sydvestlige England, i det lille land der hedder Wales. Det bliver meget interessant. Jeg kan godt lide det. Vi har, skal vi se om vi kan gøre det her. Ifølge Football Manager i hvert fald, så er det et stadion med 3.000 eller 3.000 pladser. 180 af dem er siddepladser. Forholdsvis nyt stadion. Og hedder USW Sports Park. Det er der, vi har hjemmebane. Der er dårlige ungdomsfaciliteter, gode træningsfaciliteter. Det er okay. Basal akademitræning og begrænset talentrekruttering. Så det er ikke den, det er, vi er ikke på tophylden, men det er sådan set okay fornuftigt i forhold til, hvor vi er henne. I ligaen, de ligger nummer 10. Og det er nok den plads, vi skal kæmpe for at beholde. De kan godt rykke ned. Så vi kan sagtens blive fyret igen. Så det handler om overlevelse en gang til. Det er spændende, det er sjovt, og det bliver lidt af en udfordring. Igen. Men jeg tænker, den her gang, der skal vi simpelthen ramme den. Vi rammer, at vi overlever. Det kan ikke være anderledes. Det her, det er simpelthen for godt til at... Det skal nok lykkes for os. Og vi spiller faktisk mod Newtown, som var den klub, vi sidste gang var manager i. Ved det sidste journeyman, hvor det kørte ikke så godt, vel? Men det var der, vi sidst var. Så. Det skal lykkes den her gang. Vi skal kæmpe os videre for efter den her fadese i Sverige. Så nu, nu prøver vi. Det skal lykkes den her gang. Jeg håber det. Overlevelse, og så starter vi en ny sæson. Og det skal, den skal bare være der. Den skal være der. Vi ses til Newtown. Kampen om et øjeblik. Godt. Vi nærmer os det første... vores første, hvad hedder det, kamp for Pontypridd mod Newtown. Som ligger... De ligger nummer 5, tror jeg det var. Og vi er klar til en startopstilling. Jamen, jeg kender ikke nogen. Jeg har lige lejet en spiller. Harry Franklin. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke er registreret. Det skal han lige være. Der. Jeg skal mindst have 15 spillere i truppen. Ja. Okay. Og så fyrer vi da bare op for en hel masse her. Registrer. Sådan. Så har vi registreret en masse spillere. Mens 4 spillere. Okay. Sådan. Og... skal vi se, om vi har Herr Franklin, vil gerne ind. Godt. Sådan der. Vi prøver den her taktik, og ser, om det ikke lykkes for os at få et point. Det... Nå. Ej, skal det nu. Hvilke stolper? Begge. Kontraindgreb. Hvor foretrækker du, at bolden sendes hen? Fjerneste stolpe, tror jeg. Højt pres. Indadskruet. Yes. Det er et nye feature i football. Jeg har ikke helt forstået, jeg er ikke så god til den, så er det altid min assistent, der gør det her, fordi... eller dødboldstræneren. Sådan. Så er vi klar. Yes. Den nye Franklin. Vi har lige hentet en central midtbanespiller. Se om han ikke kan gøre et eller andet.
Jeg synes, vi mangler lidt dybde på den her centrale midtbane, og vi spiller med tre midtbanespillere. Ja, gud, vis hvad I kan. Jeg kender jo ikke, og I kender ikke mig, så lad os bare få noget spil i gang. Huha, det bliver interessant det her. Vi er det hvide. De vi. Kom så. Okay, det starter jævnt dårligt. Det starter faktisk exceptionelt dårligt. Okay, det var ikke lige den start, jeg havde på. Der er måske også en grund til, at de har næsten ikke vundet nogen kampe jo. Så det er jo lidt, det er et hold i krise igen, vi overtager, som vi skal prøve at ændre på. Havde måske håbet på lidt bedre start der. Men okay, vi er på udebane, så vi skal ud og vise, hvad vi kan. Og vi har ikke langt ned til den her nedrykning. Ja, vi kommer ikke ret meget højere op end nummer 10 i hvert fald. Så det er 100% efter den 10. plads, vi går. Og det må jo være det. Kom så frem. Johnson. Yes, det er godt spillet, det er godt spillet. Kom så. Åh, det er så smukt lagt ind, det der, mand. 1-1. Vigtigt, mand. Virkelig vigtigt. Kom så. Yes, sådan der. Oppresser. Yes, og stedet går. Sådan. Ind og... Tæt på, mand. Yes, videre. Okay. Så er vi ligesom i gang, jo. Det er fedt. Ej, jeg er tilfreds. Det er okay. Hvis vi kommer afsted herfra med en uafgjort, så er jeg faktisk fint tilfreds. Vi er på udebane. Spiller mod nummer 4. Det er så nuværende 4. I ligaen. Så kan jeg godt være stolt. Men 3 point, det går. Det vil være en god start at få. Kom så. Videre indover. Yes. Spiller. Godt. Videre. Sådan der. Billy Brooks. Men der må have Billy Brooks. Det er godt. Tag lidt udskiftninger. Se om det ikke lige... Vi er 20 stjæle point her. Hvis det lykkes. Vi er 20 stjæle point. 3 point. Stjæle mig fuldstændig fra dem. Der. Og... Sådan der. Kom så. Ej, det var en sindssyg start at få det her. Det var en fuldstændig sindssyg start at få. Vi holder der er så meget krise, at hvis vi kommer ind og vinder den første kamp for dem, det vil være exceptionelt godt. Altså, og det ser det ud til, at vi gør. Yes, fremad. Det er godt, det er godt nok. Yes, så skal jeg skydes. Det er godt nok godt spillet, drenge. Hold nu op, hvor jeg stolt er. Sådan. God start. Virkelig god start. Vi ligger allerede på ingen. Fra så vi kommer op på... Så vi får det væk fra den 11. plads. Vi skal spille...
To, skal se, Premier League 32 kampe. Ligaen deles i to efter 22. Okay. Nå. Så den deles i to efter... Jeg vil så sige til mig, hvis den deles i to... Så er der 12 point op til 24 til 6. pladsen. Det når vi ikke. Det når vi simpelthen ikke med de få kampe der tilbage. Så vi skal ned i noget playoff om nedrykning. Men det er også okay. Det er også okay, hvis vi kan... hvis vi kan overleve det, så er vi altså rigtig, rigtig, rigtig godt på vej til at skabe noget stort her i Pontypridd. Jeg skal se, vi har også nogle spillere, vi skal... Ja, der, nu ser jeg lige, der var en 16-årig, Danny Jones. Jeg tror altså, du får en kammerat, du rykker så lige ned. Så har vi lidt her... en god 18-årig målmand. Der er der for noget, der skal forlænges med, tænker jeg umiddelbart. Nå. Puha, det var okay. Jeg tænker, vi tager en kamp mere. Og så... så ser vi. Den næste kamp, det er mod... Hvad hedder det? Cannafon. Åh, jeg havde også problemer med at udtale sidste år. Det er fint nok. Vi prøver. Okay, vi har hentet en ny spiller. En venstrekant, men jeg synes, vi mangler en venstrekant. Så der er en engelsk 19-årig venstrekant. Og kommer direkte ind i startopstillingen. Super god. Lige umiddelbart. Sådan mål på stjerner og så videre. Så han kommer direkte ind, og så skal han ligesom føre vejen for os til endnu en sejr. Her i Pontypridd. Så det... mod fjerdepladsen. Vi er på hjemmebane. Jeg glæder mig at se, om det gør en reel forskel, at vi spiller hjemme i forhold til udebane. Jeg synes, vi har en sindssygt god kamp. Vi 20 stjæl, 3 point. Og det kan altid være det der første gang kamp, at så vinder man lige en kamp, og så taber man alt bagefter. Det sker det også i Sverige. Men lad os nu se. Jeg har lidt forhåbninger for det her hold, at det kan et eller andet. Det kan et eller andet. Det er jeg ret overbevist om. Så jeg er spændt. Jeg er meget spændt. Ja, jeg søgte en masse job dengang. Der er også en masse kontraktudløb, så der kommer også der blev også noget arbejde efter sæsonen. Men alt det med kontrakter og sådan noget, det tager altså det lidt senere, fordi jeg vil gerne fokusere på at bare overleve nu. Og så jeg skal se, fordi venstre kant, eller venstre bak, der er vi også dårligt besat. Højre bak. Er der ikke noget bedre der? Sådan der. Jeg tror, det er det bedste, vi kan nu. Yes. Mutat al-Jahadami. Sådan. Sikkert navn. Det er godt, vi ikke er kommentator på den her kamp. Vi kalder ham Mutat. Mutat. Tror du. Kom så. Yes, så er vi klar. Så kører det, drenge. På The Blade mod Cannafon. Altså man siger, dem der ligger under os, de bliver også ved med at tabe sådan ret hurtigt. Så vi skal bare blive ved med at udbygge den her gode steam. Ja, en kamp er jo ikke en steam endnu. To kampe, det kan måske kaldes en steam. Men lad os nu se, om det ikke lykkes. Lad os nu se. Ah, der sker ikke meget. Det kan være lidt sådan en kamp igen, hvis de ældre pointene. Sådan der. Tæt på, at vi kommer foran.
Vi har også den nye Saints, den her liga, de er så vanvittige. De vinder altid. Vi så også dengang med Newtown, det var dem, vi kæmpede med hele tiden. Det var den nye Saints. TNS. Ui, det var tæt på. Ho, ho, ho. Wales er nok et af de hold i verden, der er ikke rigtig fået et hold i Europa, tror jeg. Jeg mener ikke, de har haft et hold i Europa. Kom så. I hvert fald ikke fra ligaen i Wales. Okay, 0-0 til alder. Altså, vil jeg sige, isoleret set, så burde vi jo egentlig også bare være tilfreds med det, når det er så højt placeret hold. Men i forhold til, at vi skal opad, så skal vi godt nok tage nogle point. Vi får et point mere, end hvad de andre får under os. Det er næsten det vigtigste. Når de også taber, så er det vigtigt, at vi vinder. Man skal ikke blive for kick i den her verden, kan jeg se. Altså det... Så får man altså godt nok en på panden med det samme. Har jeg kendt... Vi skifter lidt forskelligt ud. Se om det lykkes for os. Jeg går lige offensiv nu. Lad os nu lige få kæmpe det sidste. Yes, der er hjørne. Kom så, spil ind. Ej, jeg har fået noget øjet. Ah! Yes, ind over den. Ah! Kom så, spil den. Hvad så? Yes. Det er godt spil. Det er ikke godt lagt ind over. Sådan. Ej, hvor er det vigtigt. Jeg har stadig ikke noget. Ej, det var det, jeg sagde. Ikke nu. Uprofessionelt, men jeg får stå og få noget øjet. Man synes på... jeg vil ikke sætte mål. Kom nu. 1-1, det er fint. Det kan jeg godt leve med. Kan jeg bestemt godt leve med lige nu. Kom så. Yes. 1-1. Det er fint. Vi er uheldige. Det er fint. Jeg synes, vi gjorde det rigtig godt. Det er ganske fint. Gap Connors K skal spille mod næste gang. Yes. Det er okay. Det er fint. I hvert fald forhold til den steam, vi kommer fra, så tror jeg, det jeg kommer med her, det er ganske udmærket. Der er ikke meget at sige ellers. Jeg tror, til næste gang, så har jeg spillet et par kampe. Gap Connors, Cray og Aberystwyth. Det er nok de to kampe, jeg spiller, og så... Men der spiller først 3, og så ses vi til Colwyn Bay-kampen, hvor ligaen deler sig lige efterfølgende. Og så tager vi hul på et playoff i nedrykningsspillet. Tusind tak, fordi I så med. Det var mega fedt. Vi er en ny klub, Pontypridd, og lad os se, om det ikke lykkes for os at klare det bare lidt bedre end i Sverige. Kære det godt. Hej.